kontroversielt. Flot mål af Adel Taarabt, topscoreren for hjemmeholdet. Og han skaber det hele til. Nu må jeg beskylde ham lidt for at overdrible sagerne. Det er så flot af topscoreren for QPR. 2 mand over for sig, finder lige et hul mellem dem. Og så lægger han den flot ind bagved Kieran Westwood. Så går de altså til pause med 1-1. Queen's Park Rangers. Det må give dem noget selvtillid i forhold til en anden halvleg, som kommer om et kvarters tid. Mindre at Haywood han altså bliver ved med at spille. Jeg ved ikke, om man har også på en hjemmebaneføring til ved pausen eller et eller andet. Smith på kanten. Det ville næsten være på vild, hvis de scorede 2 gange. QPR. Routledge. Kom til at få slået det indlæg der. Routledge, det kommer der. Det ender faktisk med en stor chance igen. Helguson. Og så endnu en. Sikkert er en afslutning, vi får på første halvleg.